et S-tog, en viadukt og en kunstudstilling. Venner, der holder vagt, løb fra politiet og en bestillingsopgave fra kommunen. Graffiti er kommet langt, siden det kom til Danmark i midt-80'erne. Hvor det tidligere var unge på kant med loven, er der nu mange lovlige muligheder, hvor man kan lave graffiti. Claus Anthony Bang Andersen har været med i 30 år. Han har oplevet det hele, men maler i dag kun, hvor det er tilladt. Vi har været med ham og hans kæreste Gry Trust Mertz ude at lave lovlig graffiti. Det er en bidende kold eftermiddag. Midt i faldende blade og bare træer står Claus og Gry. De udgør sammen crewet Crack of Dawn. Crack of Dawn har sprøjtet en skitse på det grå betonlæret. En 8 meters lovlig væg på en fodboldbane i Aarhus Nord. Jeg starter med at lave lommeris. Nu har jeg startet med figuren i væg, for den skal være sådan centreret. Og så efter jeg laver figuren, så laver jeg så bogstaven rundt om, sådan, eller ved siden af. Crack of Dawn består af Claus, der har malet graffiti i 30 år, og hans kæreste Gry, der har været med de sidste 4. De roder bagagerummet af deres bil igennem efter farver. Den er proppet med mælkekasser, alle fyldte med spraydåser. Man kan tydeligt se på bilen, at graffiti fylder meget i deres liv, og på bagklappen er et Crack of Dawn-tag. Jo, så var det godt langt. Efter skitsen er lagt, begynder kæresteparet at fylde ud. Dyse står der med 4 store lyserøde bogstaver. I midten af pieceet har Claus med mørke farver malet Jack Skellington fra Nightmare Before Christmas, og i siderne laver Gry en rød troldmand, skjult under sin kæmpe hat og en øjle med en mørkeblå hoodie. Det der, det er Lizard, og det der, det er Wizard. Og det er ham der, born på det, og det der, det er så nogle af de der sådan gennemgående figurer. De er meget populære i graffiti. Gry maler og fylder ud. Claus retter til. Jamen, nu har jeg støvet lidt på hatten og sådan noget, men det er ikke helt optimalt. Det går mig Claus hen og ordner. Og til sidst, når vi er færdige, det er også ham, der skal lave stjerner på hatten, og det er også ham, der laver outlinen, ikke? Fordi teknisk set er jeg ikke særlig god. Jeg synes bare, det er sjovt at være med, ikke? Altså. De lyserøde bogstaver gøres levende med lilla og gulligt støv. En teknik, hvor man holder spraydåsen skæv på lærret og fader farverne sammen. En teknik, der tager lang tid at lære. Jeg var på et tidspunkt, jeg begyndte at lave figurer, det havde jeg ikke gjort så meget før. Man kom ind og sagde, men hvordan har man sådan projekter med ud, når man maler? Og så tænkte, projekter? Hvad er projekter med ud? Ja. Det er sgu lidt for larmende. Sidst tegnes outline. En sort streg omkring figurerne og bogstaverne, der får pieceet til nærmest at springe frem med skarpe konturer. Jamen, det kan godt være lidt svært med det med outline nogle gange, hvis man lige laver den lidt skæv eller noget andet, så er det sgu lidt svært at rette den. Men jeg synes, at nu gik S, at det var helt perfekt her. Så er sgu ikke, der har været federe S i Aarhus. Graffiti er et specielt medie. Man laver det bagerste og arbejder frem mod forgrunden. Fordi det er en helt speciel teknik. Altså først så skal du lære, og du skal beherske kanderne, og det kan jeg stadig ikke. Og hele den der sådan, at man arbejder indenfra og ud, du tager det bagerste lag først, og så ud og ud og ud. Det er fuldstændig stik modsat af, hvordan jeg har været vant til at arbejde, ikke? Tidligere kunne man som ung dreng jage adrenalinsuset og tagge i nattens mørke, uden nogen opdagede eller optog en. Men sikkerheden i samfundet er blevet højere, og Claus er gået fra dunkle tunneller til lovlige mure ved højlysdag. Altså i starten, der var det jo let, som er ulovligt. Men altså, nu er der jo kameraer, der er sensorer, der er folk har mobiltelefoner, så sådan gamle nogen som mig, vi begyndte selvfølgelig at være lovligt, fordi man begyndte også at tænke på børn og familie og sådan noget, ikke? Så det skulle ikke være heldigt, og man kan rundt blive glad for at sige det sådan noget. I mellemtiden er mørket faldet på. Crack of Dawn har malet i snart 5 timer og står nu i skæret for bilernes lygter. Selvom adrenalinen ikke er den samme, giver lovlig graffiti noget helt andet. Det er to forskellige, helt forskellige ting. Dengang, der synes jeg, det var med det der Ross. Spaser, man stod, nu har jeg stået og ventet på bussen, ikke? Og så stod der folk ved siden af, og de stod og snakkede om, åh, prøv at se, åh, det er fedt, og sådan noget. Så stod man der, sådan lige, lidt stolt der i baggrunden. Så det var noget helt andet dengang. I dag, der er det mere en for mig selv, ikke? Sådan lidt terapeutisk, tror jeg. Ja. Og med en masse følelser, man har det sociale i det, ikke? Og man hygger og sådan ting. Ja. Hvis du vil prøve graffiti af, kan du tilmelde dig workshops og finde lovlige murer rundt omkring i Danmark. Dette indslag var produceret af Martin Kærgaard og Søren Ølholm.